Vi er Kor Rytmika, og vi er et rytmisk kor fra Silkeborg. Og vi er 50-55 sangere i koret. Vores repertoire spænder vidt fra pop og rock, og vi har ballade, og vi har powernumre, vi har musical og jazz. Vi prøver virkelig at komme ud i alle ender og kanter af den rytmiske genre. Når jeg er til kor, når vi synger, så mærker jeg det rigtig meget i mit ansigt. Fordi at det netop trækker rigtig meget på smilet. Fordi jeg bliver rigtig glad. Jeg mærker det i øjnene. Det er som om, at alt det, man sådan går og gemmer på nogle gange, det vil bare gerne ud. Jeg får en masse energi, og jeg kommer glad hjem, når jeg har været afsted. Fællesskab, hygge, nye bekendtskaber. I forgive, I pretend not to smile. Koret, det betyder et sted, hvor vi kan være sammen i musikalsk samskabelse, hvor vi får energi af at synge sammen, får glæde, og hvor vi går hjem med mere energi, end vi kom. Vildeste var, da vi fik ny korleder, den nuværende korleder, og vi første gang skulle give koncert, hvor vi var nede i en kirke, og hvor vi kommer ind og får at vide, at der er nok nogen. Der plejer vi at have sådan 10-20 tilhørere, når vi kommer til koncerter. Så oplever vi der, at vi får at vide, at der er en del derinde, og så kommer vi ind i en fuld kirke. Det var helt vildt. En kæmpe oplevelse. Vi var simpelthen helt høje, alle sammen, inden vi overhovedet kom i gang nærmest. Skal jeg starte? Ja, sjovt nok. Okay. There once was a ship that put to sea. The name of the ship was the Billy of Tea. The winds blew up about it down. Oh, blow my bully boys, blow. Hey, soon may the weatherman come. Man mærker, at kor er en sammenhængende enhed, men som er i dialog med det publikum, som er til stede. Og så kan der opstå noget fælles træde, som kan give en meget, meget stor fornemmelse af et fællesskab, et stort fællesskab, som giver glæde tilbage til. Jeg håber, at vi kan blive ved med at fortsætte den udvikling, vi har været gennem de sidste par år. At vi bliver endnu skarpere på både vokalt, men også i forhold til vores performance. Og så synes jeg, det kunne være sjovt at komme uden for landets grænser og optræde.